Le monde. Tout le monde. Ouais. Bonne année tout le monde. Bonne année, bonne santé. Hey, on va passer une film finale. Ouais, voilà, ah, Arthur, pousse-toi. Voilà. Bonne année, bonne santé. Bonne année. Bonne année, bonne santé. Jeg skal have min fingerring på, ellers skal jeg ikke filme. De quoi, Escol? Og den rammer lige det. Comment est-ce qu'on dit quoi? Det som du sagde før. Bonne année. Prøv at se min fingerring. Bonne année tout le monde. Ja, jeg har set den her, for den er rigtig fin. Bonne année tout le monde. Oh. Bonne année, bonne santé. Ja, det ved jeg godt. Hej Esben. Hej. Hvad er du i det sæt? Kom så. Bonne nuit, bonne année. Bonne année. Bonne année. Et bonne santé. Et bon anniversaire, joyeux Noël. Arthur dit bonne année. Bonne année Arthur. Oh, ah, c'est quoi ça? Un film qui commence. Ja, de der. Alfred, han har ikke set. Nå. Kig Alfred. Film. Countdown. Hvad? Alfred, det er en film, som du har ikke set. Ja, men kom nu, Esben. Hvad skal han? Bonoid. Så kig det, du filmer, Alfred. Det der, du filmer bare alt muligt, der er, du skal filme. Det der, det filmer, Alfred. Det er ikke færdigt. Ja. Kom så, Esben. Se noget. Noget. Det er altså ikke. Kan du ikke huske det? Nej. Eller når det bare er for svært at sige. Hvorfor kan jeg ikke sige? Jeg er bange. Jeg kan heller ikke finde ud af at sige det. Så dig om det. Bonne année! Bonne année! Bonne année!